Velkommen til. I dag skal vi prøve vores hjul at bestemme vores loot. Vi kommer til at dreje på hjulet, og den farve hjulet stopper ved, må vi altså kun bruge den farve om resten af spillet. Challengen er først klaret, når det lykkes at vinde et spil. Hvis du er ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere. Det er gratis, hjælp mig en hel del. Husk at bruge koden til Item Shop. Kæmpe tak til alle, der bruger den. Og du kan som altid finde dit helt eget koden til merch på koden.dk eller tryk på det øverste link i beskrivelsen. Så er vi altså i pallebussen, men vi skal dreje på hjulet for første gang, og lad os prøve at se en gang. Hvad lander på, om det bliver grå, grøn, blå, lille eller guld? Det var tæt på at blive guld, men det bliver altså grå våben only, så lad os prøve at se, om vi kan vinde med det. Og vi skal altså bare ned. Men det gode ved grå våben, det er, at de er rigtig nemme at finde. Det plejer de at være. Jeg kan godt sige, at hvis vi får guld våben, så bliver den altså noget svær, fordi de er ikke bare lige til at finde. Er det en grå lever? Yep, det er det. Så tager vi da den. Og min is, ja, tak. Og i hvert fald en eller to, der også lander. Den her blå, den kan vi ikke tage. Der er en SMG, så allerede en shotgun over en SMG. Det er ret hurtigt. Og nej, den der grøn. Men vi kan da tage det der pixel der og poppe det. Og skal vi så tage en prime, eller skal vi tage en lever? Jeg kan mest skade, den her gør 94. Og hvad siger prime? Den gør 76, men jeg tror det første, det gør altså meget mere skade. Så lad os prøve med... fejl. Nej, det er ikke god. Kom her. Du skal bare uden fart, fordi den der gule, den er altså sindssygt god. Jeg håber lidt, du får blå våben senere, fordi så skal vi helt klart bruge den der gule. Der er en til. Jeg tror, vi kaster en launch pad, og så launcher den over. Men ligesom der minis. Det var der ikke. Og launch. Ja, han er hernede. Ramt hårdt. Du er meget snit. Du kan bare lige spray med SMG'en. Og du har ikke nogen bombe, jeg kan bruge, og jeg havde heller ikke regnet med, så... Ja, vi skal bare have farvet nogle match, tænker jeg. Ej, lad være med det der. Jeg glæder mig til den dag, de der ulve forsvinder. Og zonen er bare den der vej der, så jeg tror bare, vi tager en launch pad. Og så skal vi... Jeg smutter derovre forbi, se om der er nogen. Der er en rocket launcher, men ja, den er blå, så den kan jeg heller ikke tage. Der er mange våben, jeg ikke kan tage, når det er grå våben. Men der skyder. Det er dernede. Nej, vi har meget gerne fejl. Så bliver du måske det tredje kill. Eller også så stopper du her. Lad os se. SMG. Det var tredje kill, så du lykkedes ikke med at tage mig ud. Og jeg tror også, det var den eneste person, der landte her, så... Ja, vi skal bare op til den der launchpad, så er det bare videre. Og yeah. Snupper lige den her. Så er det ellers bare mod zonen. Og der kommer man rimelig højt op i de der. Og det passer perfekt. Direkte videre til tornadoen. Og så tager vi lige op en til gang. Så. Og der er stadig 29 andre tilbage, så vi skal bare ud og fight. Jeg har i hvert fald været en her, fordi taget er slået igennem. Der er en derovre. Ja, ja, ja. Du skal bare farve masser af match til mig. Det er godt at se. Nej, du så mig. Ej. Det var meget akavet. Ej, du gemmer dig. Du er lige der. Cracket. Også en rocket launcher. Au! Lad være med det der. Vi skal lige... Yep, skyt os væk. Du er ramt. Men vi må altså heller lige få poppet to minis og splashet lidt. Skal jeg helst ikke dø til en rocket launcher? Nej, 45. Cracket. Ramt igen. Altså, hvad laver du? Jeg har jo sagtens set dig. Der skal du lige øve dig en lille smule på, ja, hvad man kan se, hvad man ikke kan se. Du har selvfølgelig noget, vi kan bruge. Du har en blå hammer, og så har du altså en guld prime og en guld rocket launcher. Jeg må ikke gang med at se, hvad loot han havde. Og så kommer der en med rocket launcher. Det er så typisk. Vi vandt desværre ikke første game, men vi må altså prøve igen, så lad os se, hvad det bliver denne gang. Og ligner en blå vum. Yep. Det er det også. Så ja, fast grov, og nu er der altså blå våben. Hold op, der er sådan 1, 2, 3. Der er mindst... Der var en, der landte. Der er mindst 3 personer her. Nej, der er en, der lander her. Det er blot våben. Ej, du er helt derovre. Jeg kan ikke ramme dig derfra. Der er bare ikke noget, vi kan bruge. Andet en healing. Den kan vi ikke tage. Kom så. Nej, der er en til. Jeg tror bare, vi skal løbe her om bagved, fordi der er rigtig mange inde i Greasy. What? Den tredje, jeg ser. Det er piratskib derovre. Men der er altså også hernede, vi kan loot. Lad os prøve at gå herned. Kan jeg starte med de her svampe her, så vi får masser af shield. Så får vi... Hvad, 60 shield må det være. Se om vi kan gemme på vores plads. Den er grøn, men det var ikke en sejlest SMG, så det er vigtigt. Det kan vi godt tage. Der har vi nogle shield tønder. Så mangler vi kun 10 shield. Der har vi der. Så er der fuld shield. Der kommer en. Der er en derinde. Ja, han er poen. Og den er blå. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvor du er henne. Der. Du er forvirret. Men det kan jeg godt forstå, fordi det tror jeg også, jeg vil være. Og du hører et grønt loot only. Vi skal bare lige ud og have hoppet på de her svamp her, fordi vi mangler lidt mindre end 60 shield. Sidste svamp. Der er en ny en derovre.
Ramt den en lille smule. Mistede så også de 30 sider. Hvad gør der? Ramt! Nej! Nej, hvor er så snit, men vi skal også lige spasse side. Nej, hvad laver du? Den tager godt. 63, tror jeg. Det så meget godt ud. Jeg skulle virkelig passe på, at han ikke tog den der frem, fordi jeg skal ikke dø til en til Rocket Launcher. Jeg tror faktisk, vi tager den der hammer. Den der blå. Og shield kan ikke, den skal bare ned, fordi så får vi fuld shield. Nej. Vores chrome, den er lige blevet lilla. Så vi skal faktisk droppe den, fordi vi kunne kun bruge den, da den var blå. Ej, det havde helt glemt. Så nu mangler vi faktisk en shotgun. Så det må vi lige prøve at finde. Jeg mener, jeg så en blå lever shotgun herinde. Og jo, dækker herover. I der. Altså, hvis vi får lilla eller guldvåben, så kan vi da altid bruge de her hollow chest her. Fordi ellers så bliver det rigtig svært at finde. Lilla og guldvåben. Goofy gravestone. Jeg kan trykke E. Kan vide. Hvis jeg trykker exit her, og så ryger ud af spillet. Okay, det gør jeg ikke. Heldigvis. Det kunne godt se ud, som om der er en dernede. Kan jeg svære, han er taget væk? Nej, jeg tror, han er taget væk. Også ned på, der kun er 10 andre tilbage, og vi har 2 kills. Der er i hvert fald skud den her vej. Ja, der er gang i den derinde. Ramt. Nej. Du skal ikke prøve at flygte. Nej. Du prøvede virkelig at gøre alt for at flygte, men... Ja, det går ikke. Der kommer også en ny en. Åh, det er en, der er sindssygt god. Heldigvis blev du ramt af Rocket Launcher'en. Nej. Altså, du får alle væk. Ramt. Jeg er også ramt. Please. Vi skal væk. Vi har så lidt liv. Nej. Vi lader så meget gå ud her. Han tror ikke på det. Nej. Jeg tror heller ikke, han giver os lov til at poppe den medkill. 3 sekunder, og den der børsten tager væk på... Ja, 1 sekund. Ej, vi nåede at poppe det, men... Det hjalp ikke. Tid til 3. spin, og lad os se en gang, hvad det bliver den der gang. Så vi har haft grå og blå, og nu der skal vi altså have... Ej, det er blå igen, men... Ja, det er jo Julie, der bestemmer, så det må vi gøre. Åh, vi smutter egentlig bare herned. Det er også blevet taget over Chrome, det her. Der skal vi helt klart også forbi. Er der en lama? Lige der på bakken, kan man kende den? Yep. Lige der. Nice. Ej, så den blå sniper, som det første våben. En pistol kan vi bruge til lamaen. Der var både DMR og den der goo-gun. Kan jeg bare fyre en hel masse goo på lamaen? Det tror jeg er den hurtigste måde, så... Ja, den der er væk. Og så tager vi den der. Pistolen kan vi også sige farvel til. Men der kommer en. Ej, jeg har ikke nogen våben. Ikke nogen gode våben. Og den der lama, den skal jeg have. Jeg har droppet min goo-gun. Har jeg droppet den her? Men vi låner lige den der rapid fire, som måske. Bare lige til lamaen. Du sidder så stille. Vi skal have din match. Og healing, det kan vi også tage. Og så tager vi shockwaves. Ja. Men der er stadig en hernede. Jeg kan lige finde en blå SMG eller blå shotgun, så vi rent faktisk kan fight ham. Men han har også en rocket launcher, der kan sidde ved hvert hjørne. Så jeg tror bare, vi tager hen til vulkanen. Et chok. Jeg fik så bare den der uld der. Der er åbenbart også at gå igennem. Vi tager den der goo-gun. Og den her våben. Nej, det har den ikke. Ikke nogen, jeg kan bruge. Altså, der er en shotgun, men... Det er ikke langt, så jeg kan bruge den, fordi så bliver den lilla. Der er faktisk en SMG, vi kan bruge. Den tager vi. Og farvel til shockwaves. Dem håber jeg ikke, I får brug for. Det er stadig en chrome shotgun. Han var assault rifle. Jeg tror, vi tager i stedet for. Så er det egentlig bare en anden shotgun i stedet for den her chrome. Det er nok det eneste, mangler. Tror du ramte godt? Yep. Det ramte perfekt, det der. Men du har ikke nogen shotgun, som jeg kan bruge. Han rocket launcher, men der beholder den her goo-gun. Kom nu, blå shotgun. Der er en blå SMG, og jeg tror faktisk, vi tager den, fordi det går ikke, hvis jeg midt i en fight ikke kan bruge min shotgun. Så heller have en SMG, jeg kan bruge hele tiden. Hvis vi heldig kan vi købe en shotgun der. En blå en. Nej, det er pistoler. Hey. Altså, der er stadig 6 andre tilbage, men jeg tror aldrig nogensinde, jeg ikke har kunne finde en blå shotgun. Det er faktisk ret vildt. What? Så der en her, der gemmer sig. Er du helt chok, jeg fik? Jeg blev nødt til at fight den af nu. Ja. Du kan godt gå langt væk ud af mit spil. Jeg skal ikke have flere chok af dig. Og der kommer også en ny en, og... Jeg kan bare ikke tage noget der loot. Det ser så godt ud, men... Ja, det er jo kul på dem. Ja, det rammer. Kom så. Ja, vi fik dig.
Nice. Der er sgu 300 tilbage, men vi har stadig ingen shotgun, så vi er lige så meget på den. Nej, der er heller ikke noget blot for dem herinde. Og de sidste to, de er altså ja, lige deroppe. 43. Jeg er nødt til at gemme det her gule. Brug en lille smule. Jeg kan få dem til at fight med den. Vi har kun 100 gule tilbage. Jeg tror ikke, han ved, at jeg sidder her om bagved. Overhovedet ikke. Så er der et airdrop ved siden af mig. Så nu. Hvad så? I skal bare langt væk. Det her, det er min high ground. Jeg skal lade. Jeg prøver at gemme den her gun til den sidste person, fordi det bliver nødt til, at der ikke er nogen shotgun. Er der kun en tilbage nu? Please. Cracket. Hej, du har high ground nu. Med en rocket launcher. Der er en ranger. Så har vi da en shotgun. Ja! Du vidste ikke, at jeg sad bag den der væg. Nej. Det der, det var genialt. Og så lykkedes det at vinde med blå våben. Og hvis I kunne tænke jer at se flere challenges, hvor det jule, der bestemmer, så husk at give videoen et kæmpe stort like. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.